Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg kommer fra GeneWords. Jeg underviser på det her webinar, som er opskriften på en simpel søgekampagne, der giver dig kunder. Efter du har set det her webinar, jamen så ved du, hvordan du finder dine søgeord. Du ved, hvordan du skal sætte din konto op, skriver gode annoncetekster, husker alle udvidelser og alt det, der skal med for at få en god kampagne. Vi ses.